Velkommen til August MP's første video. Den anden blev for dårlig, synes jeg. Så. Og for pokker det. Nu gik min hakke. Og det her, det bliver så Augusts første let's play. Nej, den skal hedde først August start. Ja, det her så. Man kan finde under August MP. Så hvis I vil se mine videoer, så søg på August MP. Jeg er lige ved at uploade. Jeg skal lige have lavet videoerne, så skal jeg uploade dem. Så det kommer lige til at tage noget tid at lave de her videoer, hvis I vil se dem alle sammen. Altså, jeg tror det kommer til at tage omkring en måned at lave alle videoerne. Men fordi jeg skal nemlig lave omkring 30 videoer i den her let's play, så det tror jeg kommer til at tage rimelig sådan ok lang tid, men det gør jo ikke noget, hvis I gerne vil se mine videoer. Man kan jo altid bare se sådan, okay, nu er det August MP videoer nu. Så. Altså, jeg vil gøre det sådan, at jeg laver en hver dag indtil mit maraton, som jeg laver omkring den om et år, så kommer der et maraton fra mig, eller når jeg har fået når alle mine videoer er blevet set. Altså for den her runde. Hvis de ikke bliver set, så laver jeg ikke et maraton sådan lige med det samme. Så laver jeg først et maraton om 2 år. Men det gør jeg jo ikke sådan helt ekstremt meget, hvis det bare tager et år eller 2. Det tager jo mere sådan noget af jeres tid, hvis jeg ikke vil vente 3 år eller sådan noget. Det kan jo godt være, at jeg bliver ved med at lave det. Altså, jeg starter mine andre let's plays senere på året, men ikke lige sådan helt, når jeg lige er i gang med den her video og let's play og sådan noget, så går jeg ikke bare i gang med den her en ny let's play sådan helt lige med det samme, fordi så kan det være, at jeg lige kommer til sådan, okay, shit, nu kommer sådan 6.000 monstre og nakker mig. Eller noget andet. Men jeg skal lige have lavet nogle sko, som jeg kan rende rundt i. Jeg håber så meget, at jeg finder noget farve eller sådan noget. Fordi så kan jeg nemlig lave nogle farvede sko. Og det er rigtig dejligt at løbe rundt i. Så har man lidt farve på fødderne, når man løber rundt. Så når jeg skal lige herop og nakke den der dumme ko, som ikke skal stikke af for mig, og ikke skal lave flere børn og sådan noget. Fordi hvis den laver flere børn til, så skal jeg til at bruge mere tid på at lave. Farve, ja! Blomster til. Så skal jeg lige lave noget farve til mine flatte støvler. Og så skal jeg lige finde min workbench ting. Det kan godt være, at jeg bliver her til, at det er. Men
skal lige have mit sko af. Man kan jo ikke bare stå sådan, okay, jeg skal lige farve nogle sko uden min sko. Det ville jo være dumt så. Det gør jeg i yellow suit. Og det er flot. Så står Harry Brian lige med de der flotte sko. Men her om ikke så lang tid, så stopper jeg lige den her video, fordi at så, altså jeg optager omkring 7-6 minutter hver dag, og så på hver video. Men det kan også godt være sådan, hvordan gør han det der med teleport? Det gør jeg simpelthen ved, at jeg kan gøre det, at jeg har nogle. Jeg trykker shift, og så trykker jeg. Jeg ved ikke, jeg var tidligere op, og jeg har været på arbejde og mine børn. Hvad? Jeg læste lige, jeg tænkte på, at det var noget til at overveje mig. Men Karma, du kunne få saftevand til fredagslig, ikke også? Og det til fredags.